Goddag og velkommen til Maja Aalborg TV. Mit navn er Chakalen. Er der noget, jeg elsker her i livet, så er det fandme OB. Der findes ikke noget bedre end en søndagskamp her på Aalborg Stadion med en fadøl og så selvfølgelig en sejr til OB. Jeg har faktisk altid godt kunne tænke mig at få et job i OB, og i dag skal vi ud og møde en fyr, der netop har fået job i OB gennem små job med mening. Jeg har derfor allieret mig med borgmester i Aalborg, Thomas Kastrup Larsen, som har været med til at sætte det her projekt i søen. Hvad svarer jeg, borgmester? De der småjobs med mening, hvad er det præcis, det er for noget? Jamen, det handler om, det er, at det er jo ikke alle, der kan holde til at arbejde 37 timer. Nogle de kan arbejde 5 timer eller 10 timer om ugen. Så det, der handler om, det er simpelthen at finde nogle jobs, som der er, at man kan arbejde kort tid, og så være med på arbejdsmarkedet, ligesom alle andre, ud fra de forudsætninger, man har. Og et af de firmaer, der er med på det her koncept, det er jo OB. Og vi skal over og møde et par fede folk, der skal... en tværhulevering. Rune! Du får lige den der. Ja, det var godt tæmmet. Jeg ved jo, at du blandt andet skænker fadøl her på stadion. Kunne du ikke bringe sådan en, måske? Det kan du tro. Jamen, skål alle sammen. Skål. Skål. God kamp, ja. Men Bælum, hvorfor har I valgt at så ansætte gennem små job med mening? Det har vi, fordi at vi har lavet den her nye fanzone her, hvor vi skal bruge en masse ekstra personale. Der er ref om arbejdskraft for tiden. Der ringede vi til Allan og spurgte, om er der nogle folk, som vi måske kunne hyre ind på de her korte perioder der. Og så er det meget let og fleksibelt. Hvad går de her jobs ud på? Altså, nu har vi rigtig fine container her med udskænkning og så videre, men der sker også rigtig meget på kampdagen, hvor vi har en masse parasoller, vi har en masse bord og bænke ude, vi har hoppeborg, vi har goalstation. Så er der en masse ting, der skal flyttes rundt, så der er nok at give sig til. Du er ked af dig ikke i løbet af sådan en arbejdsdag her i OB? Det er der ikke tid til, nej. Hvad laver du egentlig på sådan en arbejdsdag herude på OB, når der er kamp? Jeg hjælper med at få det hele op at stå, lige før kampen begynder, og før fansonen starter op her. Og så ellers bare sørge for, at der er øl nok til alle de glade gæster. Altså, det er jo en katastrofe, hvis der er, man løber tør for øl til en fodboldkamp. Altså, det må jo ikke ske. Du gør et godt stykke arbejde. Det er en god øl, det her. Skål. Giver det respekt, når du går rundt og siger i byen, at du arbejder for OB, eller hvordan? Det er det helt bestemt, ja. Og Thomas, hvad betyder det for dig og OB at så kunne hjælpe folk på kanten af arbejdsmarkedet? OB, det er jo ikke bare en fodboldklub. Det er jo også en institution i Aalborg. Så det her, det er en naturlig videreudvikling af at hjælpe en gruppe i arbejdsmarkedet til at komme videre. Så det er vi rigtig stolte af. Altså, det er jo bare et tegn på, at der bliver taget et stort socialt ansvar. Vi er bevidste om, at vi fylder meget i landskabet, og vi også skal tage det ansvar, som egentlig ligger på vores skuldre, når vi har den placering, vi har. Og hvorfor giver det mening for jer at ansætte igennem Jobfokus frem for selv at finde jeres folk? Jamen altså, først og fremmest, så har vi jo ikke fundet Rune, hvis ikke det har været for Jobfokus. Så der er jo sådan en formidling og dialog med kandidaterne, som de kan gøre. Og så den anden ting er, at det er utrolig nemt. Vi siger jo egentlig bare, hvornår vi skal bruge personerne og hvor mange timer, og så betaler man regningen et par dage efter. Så det er egentlig det eneste, vi er med at gøre, så det er meget, meget let. Det lyder til at være win-win for alle, faktisk. Og eller nu bliver jeg lidt nysgerrig. Hvad er forskellen på Jobfokus og så små job med mening? Små job med mening, der går vi ind og finder kandidaterne. Det vil sige, at vi går ind og screener de personer, vi får ind fra Aalborg Kommune, og så finder vi den rigtige kandidat til det job, som for eksempel Thomas Bælum nu beder om. Hvad kunne det ellers være, at man kan blive sendt ud i? Hvis jeg skal komme med nogle eksempler, så har vi webgenerator, der har siddet og lavet hjemmesider for folk. Så har vi Rune, og vi har folk i små job på restaurationer forskellige steder i Aalborg, helt ned til 1-2 timer om dagen. Thomas, som borgmester, hvorfor synes du så, det er vigtigt, at virksomheder derude går med til at tage det her sociale ansvar? Fordi at alle mennesker skal have en chance. Og hvis det er, at man kun kan arbejde nogle få timer om ugen, så skal man også have en chance for at være en del af vores samfund, være på arbejdsmarkedet. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt. Og så er det gjort rigtig nemt det her, fordi man skal jo bare bestille nogle småjobber, og så får man en faktura og skal betale den. Alt bøvlet med jobcenter og administration, det er væk. Så det her, det er nemt, og det er let at gå til. Og det gør jo bare, at der er rigtig mange, der kan få chance. Nå, men tak for skænken, Rune. Det er sgu et fedt job, du har landet her. Skål, de her. Ja, skål. Nu står vi ved stadion, så vi er næsten nødt til at lige at gå ind og se på tribunen og på græsset. Vi kan lige sætte os her, Thomas. Ja. Cifuentes sæde. Så kan du sidde i assistenttræner Hildemark der. Hold da kæft, det er første gang, jeg sidder her. Der går nok ikke kamp nu, men man kan helt mærke stemningen alligevel. God stemning og sådan noget. Mål til OB, ikke? Hvor mange af de her små jobber har I egentlig fået sat i søen indtil videre? Der er 110 siden 1.7. sidste år, som der er kommet i gang. Og de har så taget 150 jobs, fordi der nogle af dem, de har simpelthen fået det så godt, så det er, at de kan klare flere jobs. Så 110 mennesker. Det er en god slat. Det rykker noget for dem. Du har jo et okay job som borgmester. Det er ikke det værste job i verden, men hvis du ikke var det, kunne du så ikke finde på at så tage sig et små job i OB, måske ligesom Rune. Jeg kan godt arbejde 37 timer, så det skal jeg jo gøre. Men hvis det var, at jeg blev syg, og jeg ikke sådan kunne klare på samme måde og arbejde fuld tid, som det er, at jeg kan i dag, så var det da en mulighed. Så længe jeg har mit gode helbred og så videre, så skal jeg det yde fuldt på arbejdsmarkedet. Sådan skal det være, og så synes jeg, vi skal slutte af med at sige, hey, jeg OB! Fortsat de røde!